og velkommen til den her video. Ja, I dag er en Askers. Og det er nummer 3. Nummer 3. Ja. Yep. No. Og Inde på Instagram, og der er rigtig mange, der faktisk over 250 spørgsmål. Og vi så er det er virkelig vildt. Vi er mega glade for, at I stiller så mange spørgsmål. Og vi er altså kede af, at vi ikke kan nå dem alle sammen, men vi prøver så godt vi kan. Ja. No. Okay, vi begynder Det bare. første spørgsmål er Fra Ida underscore Hvidkjær. Hvad er jeres 2 yndlingspigenavne? Maja og Julie. det siger du bare. Jeg kan godt lide Og hvis jeg skal være nogen, ikke, så skal det selvfølgelig være Gro og Sara. Men altså, jeg kan godt lide Mirabelle. Og jeg ved det ikke. Og jeg er ikke så god til til nogle ting. Altså, jeg kan godt lide Mirabelle. Det synes jeg er fedt. Ej, jeg ved det ikke helt. altså hvis det var sådan børnagtigt, når man fik børn, så skulle mine hedde Julie og Maja. Okay. Er Fra Frida Jul 1, 2, 3. Ja. Bor I alle sammen i samme by? Ja. Vi bor i Jelling. Jelling, den lille bagby. Det er en rigtig fin by. Ja, lille. Det næste spørgsmål er fra Monique underscore Lykke. Hvad er jeres efternavn? Jeg hedder... Min er ikke særlig godt. Jeg hedder Alberte Kroger Hansen. Jeg hedder Men Sara. efternavnet er Hansen, ja. Jeg hedder Sara Frøsig Godfredsen. Og jeg hedder Gro Elisabeth Claus Jensen. Altså, mit efternavn er Jensen, og Albertes er Hansen, og Saras er Godfredsen. Nej, mine er alle 3. 2. Er det? Ja. Nå, det er mit også. Mit det er ikke. Dit efternavn er Hansen. Mit er Hansen. Nå, okay. Det har du ved, hvor det hedder bedre end selv. Ja. Nå, næste. Det er fra... Amanda underscore pigen 2003. Hvornår er jeres næste koncert, og hvor? Det er den 29. April og der skal spille 2 koncerter. i Aalborg og i Silkeborg. Ja. Så det bliver rigtig godt. Og Aalborg, der er det Gigantium. Så der husk at komme og se os. Ja. Det næste spørgsmål er også fra Frida Jul 1, 2, 3. Det er Pizza versus burger. Pizza. Pizza. Det er vi alle sammen enige om. ja, det er også vores livret, meget hvad det siger. Okay, det næste er fra... Monique underscore Lykke. Cola versus Fanta. Fanta. Cola, tror jeg. Fanta. Så er hun dejlig lonely. Det næste er fra... Hvad er jeres yndlingsdyr, er spørgsmålet. Det er fra Jusse Underscore Faxe underscore Kondi underscore 3. Mit er en abe. Mit er nok hund, tror jeg. Mit er også en hund. Ja. Altså ja, hvis det er sådan en kæle, så er hunden, hvis det er sådan, man godt kan lide, synes det er Ja, hvis det er sådan et dyr, som sådan et... fascinerende dyr. Nej, ikke på den måde. Man kan også godt synes... Ja, okay. Det er lige meget. Men så vil Frida Jul 1, 2, 3. Slik versus chips. Chips. Slik. Jeg er lidt underlig der, men så chips. Næste spørgsmål er fra Lærke Jensen. __. Hvem af jer er yngst? Lille. Og Alberta er ældst, og så kommer jeg. Det var faktisk lige Jeg er at mellemst. Gro. Ja, sådan. Jeg var lige at pege på Gro. Okay, Okay, Der det er er- kaffe versus te. og det er for Frida i jul 1, 2, 3. Ja. Te. Nej, jeg ved det ikke. Jeg kan Te. ikke lide nogen af dem. Te. Jeg kan ikke lide Nå, nogen jo, af så dem. kan ikke lide noget. Te. Jeg kan lide dem begge to. Ej, Gro. Okay, jeg vil da godt sige te, men jeg kan også godt lide kaffe. Det kan jeg godt. Jeg elsker kaffe. Det næste er... Kan I godt lide mariehøner? Det er, om vi godt kan lide mariehøner, det Maria hønen evig glad, gik tur på et rabarberblad. Info til alle seere. Ladybirds betyder mariehøne. Ladybirds betyder mariehøne. Jeg kan godt lide sådan om sommeren, så kan man godt gå ud og finde man dem, sådan og flyver, så de kravler rundt på ens fingre. Ikke sådan. Det er bare lidt noget, når de tisser på en. Ja, det er faktisk rimelig Eller jeg tror ulækkert. faktisk, det er sådan noget væske eller sådan noget. Ja. Det er ulækkert. Øh, Nu skal vi se. Næste spørgsmål er fra... Hvad var I med til at skrive fællessangen til MGP? det er fra Jusse Nej, underscore det var vi Faxe ikke. underscore Kondi Nej, det var vi ikke. Nej, det var vi ikke. Det har Pillefinger gjort. Ja, men det var også fordi, jeg Fra tror heller ikke, vi James vil være de bedste til at skrive en fællessang. Tror jeg heller ikke. Må jeg lige se her.
Jo, det var bare lige for, at man kunne se den. Øhm, Det næste er fra... Det er vi lige så kigge det, fordi nogle af dem har vi sådan, hvad hedder det? Det er fordi nogle har vi nemlig svaret på. Så. Ja. Det næste er Faxe Kondi versus Cola. Faxe Kondi. Faxe Kondi. Det har vi svaret. Nej, Faxe Kondi, så. Ja. Så er det fra Amanda _ pigen 2003. Går i skole, selvom vi spiller koncerter. Ja. Det gør vi. Ja, det skal vi. Undskyld, lærer. Men det er ikke lige sådan noget. Det næste spørgsmål, tager I tit hjem efter skole og øver? Og det er fra Jose _Faxe _Kondi _3. Yep, det gør vi. Gør jeg klar, for her kommer helt perfekt. Vi har øvet i dag. Det gjorde vi faktisk i dag, ja. Yep. Ja. Så det er jo rigtig hyggeligt. Næste er fra Mille.Bauer. Bliver I uvenner, når I skal lave en sang? Ja. Nej, lidt. Ja, vi har gjort det før. En gang. Det er sådan, nogle gange kan man godt være sådan lidt, det emne gider jeg altså ikke være Men med så går vi altid på trampolin, og så går det over. Ja, så går vi på trampolinen, så hopper vi lidt, og så får vi lige snakket lidt om det. Og så går vi ind igen, og så... Og det næste spørgsmål er fra den samme. Kommer der flere sange ud? Vi har jo lige skrevet 4 nye sange. Det kommer 3 Det kommer mere sådan ud. lidt løbende. Der kommer 3 mere ud, så det Indtil kommer bare sådan videre. lidt løbende. Den næste, der kommer ud, det er Se mig i øjnene. Så det må I rigtig gerne glæde jer Og I til. må også godt... Det næste spørgsmål er fra Frida Julie 1, 2, 3. Hvad er det? Grøn versus lilla. Grøn, altså, det er jo min yndlingsfarve. Jeg tror også, jeg vil sige grøn. Ja, det tror jeg også, jeg vil. Ja, giv mig en high five. Jo. Jeg skal lige finde en. Der er mange på før, ja. Det næste er fra Mille.bio. Bjørn, tror vi. Ja, Bjørn. ja. Nævn den bedste ting ved hinanden. Jeg synes... Du starter med os. Ja, okay. Jeg synes, at Alberte, hun er en rigtig sød pige og god til at hjælpe andre, og det... Skulle vi nævne én ting? Ja. Nævn én. Nå, men det Jeg kan synes hun begge ikke, to, altså. I er rigtig søde, og I er rigtig gode til at hjælpe andre og tænke på andre før jer selv. Lige måde. Tak. Ja, i lige måde, altså. Yeah. Det jeg godt kan lide ved jer to, ikke også, det er fordi, at I er ikke sådan som alle andre. Ja, altså I er også mega I er anderledes. specielle. Vi er jo alle sammen... Det er det der med, at vi er nogle Ja, lidt jeg vil skøre. griner altid med Hvis I ved det, så vil jeg godt have nogle venner med specielle navne, ikke? Og Same, Sæt og Gro. Nej. Men jeg elsker bare piger, ja. Og det næste er fra... Nej, det næste spørgsmål er... Nej. Hvor mange... Nej, det der. Hvor mange år gammel er jeres søskende, og hvad hedder de? Det har vi svaret på før. Ja. Har vi det? Ja. Nå, det gør Det er i en af de andre videoer. info til alle seere. Denne Askers nummer 3 er snart færdig. Men det var os. Ja, alt for den her For video. Askers Ja. 3. Vi ses vi i ses. næste video. Hej hej. Første indtryk, jeg gav dig. Er lidt usikker, kan du lide mig? Hej. På mobilen skriver du godt nok, I love you. Når pakker hvad, kan man dog regne med? Kunne du tænke dig at se mig i øjnene, når du taler til mig? Du sender sms'er, når jeg har brug for dig. Kunne du tænke dig at røre mine hænder, uden at se den anden vej? For jeg ved, at du bare spiller sej.